Halløjsa YouTube. Og ja, i dag vil jeg spille lidt Minecraft. Og ja, altså jeg har 20 startet lidt. Jeg har begyndt, fordi det er sgu ikke så fedt at sidde og se på, men gå rundt og hugger noget træ. Jeg har fandt en lille pyramide her. Og ja, det var sådan set bare lidt single let's play for helvede. Og ja, jeg fandt en pyramide, og så vil jeg så begynde at bygge op her. Begynder at bygge en lille smule op. Jeg byggede op der, men bygge lidt videre på det her shit her, ikke? Hvad hedder? Jeg har lige sovet, så der skulle helst ikke komme nogen monster, for eksempel en creeper, og lige springe helt lort i luften. Hvad hedder? Og ja, som sikkert hører, så er der noget lyd bag. Det er en af mine veninder, der lige sidder og spiller lidt bagved. Eller en af min mors veninders datter, hvis man kan sige det sådan. Og ja, hun er så herinde ved åbnet for lægen, så der skal noget træ der. Okay, det kan sgu godt være, jeg har til Minecraft, men ved I hvad? Jeg spiller fandme som jeg spiller, og det kan I bare ikke gøre noget ved. Det er kun mig, det kan det. For jeg er bare bedre end dig. Ej. Altså, det er kun... Jeg er fandme ikke en nørd, der sidder en gamer der 24/7, altså. Så... Ja. Jeg er ikke sådan en lille nerdy boy. Og det skal jeg også lige vide, I skal sgu ikke for langt for meget af mig, fordi jeg har sgu en mærkelig fætter. Men ja, altså, den er Andreas, så kommer ikke med i, men ved at man lige pludselig kommer ind. Altså, så åbner vi nok ikke lige for lægen, men hvor vil have Marty, fordi det fik jeg sgu ikke lige, hvis der lige pludselig kommer en eller anden random ind, vel? Hvad skal jeg lige få? Ej, hvad laver jeg? Hvad skal jeg for det der? Hvad? Skal jeg lige få det der? Længere ned på blokken. Sådan. Og så... Ja, altså... Vi får snart efterårsferie her, ikke? Og det vil jeg selvfølgelig ikke... eller jo, det vil jeg jo sådan set egentlig godt. Men det får jeg ikke lov til at sidde og bruge på at spille. Fordi jeg er simpelthen blevet tvunget til at skal på ferie. Tvang. Det er bare ikke rart. Men... Der er pool for helvede. Og så er der fucking fri bowling. Der fik jeg så lige en lammer. Ja, den skal være tørs, det sidder jo bag ved mig, ikke? For helvede. Hun er skød oven i bolden. Ej. Lorte ting. Oh my god, man. Et er admin. Mor lige er død. 2 er jeg skal være sammen med hende en aften. Der fik jeg sådan en til. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6, 8, 9, 10. Så er der vist noget. Og så fik hun sådan en. Så nu kan hun ikke slå igen. Det tør hun ikke. Hun er en tysk.
Lille filmsekrin. Jeg kan sgu egentlig bedre lide jer. Jeg får hav. Jeg hader min familie. Og den spotter. Satans røvler. Men ja, altså lidt fuck up single let's play, ikke for hav. Hvorfor? Jeg bliver snart hissig. Kan I mærke det? Kan I mærke det? Jeg er fucking en løve. Og det er en farlig slags. Hvad er det der for hav? Men det bliver bare lige sådan en lille kort start-episode, ikke for hav. Ej, ved hvad, det er sgu kedeligt. Det tror jeg i hvert fald. Altså, det bliver så lige kedeligt for mig, men for jer. Men vi skulle ned til at tænke på andre nogle gange, ikke? For helvede, Marie. Du ser i hovedet. Og nej, det er sgu ikke Brians datter. Tror jeg er perfil, eller hvad? Nej. Men ja, jeg klipper sgu lige, så jeg kommer igen. Hej, og så er vi tilbage. Eller, jeg er tilbage, vi er tilbage. Ja, altså. Og vi har stadigvæk Marie med os. Og jeg har lige hurtigt været nede og mig lidt. Jeg er ikke engang færdig med huset, men ja. Og Marie, hun er død ligesom mig. Jeg døde også. Og vi kan ikke finde tilbage. Ej, det er bare for sjov. Men au, hvad laver du? Så bare griner. Så laver vi lige sådan en frækker der. Ja. Lige op i anus, du. Op i anus. Og så hopper vi lige den her vej. Er du med, eller hvad? Ja, det behøver du gøre med. Ja. Kom så. Det er ikke en kiste. Det er en crafting table. Ja, og hvad er det? Det er sådan, man kan lave ting. Ja, hun har ikke prøvet det før. Jo, en gang, tror jeg. Så fik jeg lige en rundt ting. Jeg tror, det var et æg. Hvor er du henne? Ja. Jeg smadrer lige et får. Jeg lige få noget. Du kan ikke få noget æde ud af et får. Jo. Du får kun uld. Der. Okay, hvor skal du hen? Fuck, det var det hele, Her har du givet den der. Og den der. Jeg ved ikke engang, hvor det er. Der. Tak. Og så dobbeltklik på W, og så hoppe. Oh shit. Dobbeltklik, så nu spurter. Jeg vil ikke sidde fast. Nu er jeg bare resten. Jeg har også lige været inde og spille lidt på mit andet singleplayer, så slår lige mobs til normal. De er allerede spawnet, Run! Løb for fanden, Marie. Hehe. Hvad ligner det? Hvad ligner det? Oh shit! Jeg løber ind i. Nej, ja, løb herind. Nej, her, Marie, her. Herover. Ind. Og så ned. Hvor fanden er den der? Jeg kan høre et skelet.
Maria, der er løbet nakket derude, eller hvad? Ja. Der var. Vi når efter dig, for fanden. Jeg ved, det var det, jeg synes, jeg blev snudt lidt. Okay. Fuck, du kom. Nej, min seng er herovre. Oven der. Og det der der. Og lidt kul. Og så der. Ikke det der. Og blocks. Skal vi også lige have lavet en kiste til de gode ting. Fuck, hvad er det? En god ting kiste, eller hvad man skal sige. Og den kommer til at stå lige Er de der skeletter væk, eller hvad fanden? tror jeg. Så jeg kan godt gå hjem. Nej, vent nu. Du skal lige have noget af mig. Hvad skal du ud af? Hvad skal du? Ud af træ eller hvad? Nej, byg et eller andet. Nå, okay, så kan jeg ikke til at lave en øks. Men så... Smutter. Eller nej, monstrene er vist ikke væk. Nej, det er det ikke. Så du må faktisk gerne lave øks til. Nej, du må godt lige vente, fordi så laver jeg lige en seng til dig. Det kunne jeg så dejligt. Du er fandme sov lige der. Så er jeg lige her. Hvor fanden ligger man så? Højre klik på sengen. I kan se her Gangnam. Jeg fatter altså heller ikke noget af Gangnam Style. Selvom det er Gangnam Style, men altså... What the fuck, ikke? What the... Jeg hørte den godt. Jeg er ikke død. Må jeg godt gå ud nu? Ja. Okay. Hvordan kommer man ud? Der er der en trappe. Der, så kan jeg ud. Der er stadigvæk nogle monstre. Eller der er i hvert fald lidt her, jeg slår lige ihjel. Det er sådan en sort mand, der bærer rundt på en mursten. Og nu løber han væk. Okay, jeg tror, man vil ende med en. Fuck, den løber hurtigt. Den ser nu hyggelig ud. Zombier Endermans. Fuck, der er jo mange. Jeg skal tilbage. Det regner sikkert. Nej. Det kan man bare ikke se ude i ørkenen. Her, der får lige et jernsværd. Og som I kan se, så har jeg sgu ikke lige fået bygget det her færdigt. Men det er jo lov med min dør, bare. Nå, du må da godt komme ud fra mit hus, så det skal da ikke være det, vi skal slås om. Jo, det skulle fandme. Jeg går lige over og finder til. Han har nok fået lov til at være i mit hus, vel? Han har ikke. Nej, han har fandme ikke. Fuck ham. Den nar. Pis på det. Du får lige min nedbrugte ting. Ja, herovre jeg er lige i gang med følgetræ. Igen. Du har fået en økse, Marie. Okay. Hvorfor bruger du den så ikke? Nå, har jeg fået en økse? Jamen, så dræber jeg. Altså ødelægger den. Jeg vil bare ligesom sidste gang. Jamen, alle de bliver ødelagt på et tidspunkt. Ja, jeg tror bare, der var meget, der kunne tage. Lidt ben.
det bliver sådan noget, man skal... Eller det bliver faktisk ikke nederen, men... Det bliver faktisk mega fedt. Og skal i biografen. Jeg tror lige, jeg skulle til at sige på 5. Nej. Det bliver så ikke lige. Men ja, altså, hvis Andreas har nok ikke lagt Call of Duty videoen ud, når den her kommer ud, men måske har han, og hvis han har, så tjek lige Call of Duty videoen ud. Der er nogle pænt fede videoer, hvor vi sidder og spiller Zone 2, hvor jeg bare følger efter en person, simpelthen bare går efter dem. Nogle af dem. På et tidspunkt går jeg simpelthen efter dem. Og bare lader som ingenting. Og så lige pludselig plukker han bare lige hovedet. Eller nej, for eller et eller andet. Og det ser så hammer genialt ud. Så hvis I ikke har set dem, så tjek lige dem ud. Nu gik det stykke igen. Jamen så bare vent, så kommer man lige med en ny. Ej, nu er det fandme nok det her lortet, tror jeg. Det skal fandme sidde som det skal. Det skal sgu sidde rigtigt. Når jeg er så til dig, Mikkel, så skal jeg bare lige sige, Marie gider dig ikke. Forstå det. Og Mikkel, det er så en fra vores klasse. Som har skrevet alt muligt mærkeligt til Marie, når de skal komme sammen. Og Marie så pænt takker nej. Åbenbart. Hvorfor? Det må jeg spørge hende om. Men hun synes sgu, han er en hot babe. Okay. Det er ærligt, mand. Det er ærligt, mand. Luk røven, jeg kommer over og giver dig 10 lammer igen. Nej, hun... Hvad fanden har jeg gang i? Det må jeg sgu undskylde. Jeg skal over hen og 3 igen. Jeg har også nogle sprogspidser. Du kan bare få lidt træ af mig. Nå, jeg skulle lige lave den der øks der til dig. Du kan godt bare lige få noget træ af mig. Nu vil jeg så bygge et hus. Nej, jeg står for husene. Du står for... Nej, jeg vil også bygge et hus. Nu bygger jeg sådan et hus. Okay, så får du et hus, så får jeg et hus, okay? Ja, så vil jeg have min seng. Men så får du da bare din seng. Flyt hjemmefra. Nej, det her det er vores fælleshus, hvor I der, hvor vi sover. Okay. Så laver jeg vores køkken. Nå, men du får et hus også, hvor du kan lave alt det, du gider i. Okay. Så kan du bage alle de lækre kager, du gider. Så steger jeg mit bacon. Okay. Du har set, at vi købte masser af bacon, så jeg skal få bacon. Ja. Det er dejligt. Det bliver både dejligt. Vi skal i poolsommerhus sammen, skal du bare. Og så skal vi bare ligge og fede ned i en lækker, saftig, våd pool. Altså, det ville være lidt mærkeligt, hvis den var tør, men i en lækker pool med vand i. Ja. Det er sgu ikke så dårligt. Nej. Tværtimod så er det faktisk pisse lækkert, men vi skal køre så fucker langt. Hvorfor bygger det ud af jord? Jamen det er fordi, så bygger jeg... Se, jeg har sådan en pædal. Og så 3. Ja. Må jeg få noget træ, eller hvad? Prøv lige vent, jeg skal også se på 3. Så går jeg her er den økse, der du skulle have. Hvor? Sådan noget. Dernede. Der for helvede. Jeg har lige taget den. Og så... Sådan lige ind i huset. Nej, det er for helvede. Og det er lige sådan til en lille kakaobønnefarm.
Det ser sgu ikke så pænt ud. Nej, det gør det ikke. Skal vi så? Ja. Ja. Hvorfor skal den være deroppe? Ikke. Det er da noget mærkeligt noget. Nasty motherfuck. Kunne det måske være fedt, hvis man brugte sådan noget her som tag, hvis I hugger også lige et stykke dirt fra dit hus. Hvis man så lige havde sådan et træ inde midt i det hele. Eller et træ lige der. Så kunne der sådan et palmehus. Sådan en trævilla. Villa kulde. Hvor holder højre klik inde? Jeg tror hun er god. Jeg kan godt høre dig. Hvorfor fanden? Jeg ser 3 midt inde i mit hus. Det er ikke mig. Så fjerner jeg det bare. Nej, du må ikke fjerne den der. Nej. Jamen, det var sgu da for, jeg kunne træde den ud for fanden. Den der må du selv fikse. Du skal lige lave noget tag på. Det kan du bare selv lave. Men det ved jeg ikke, hvad man Du bygger det bare. Okay. Du sagde selv, at du ikke vil bruge mig, så. Jamen, jeg ved ikke, hvad man gør. Jeg skulle ikke vide det. Det ved jeg da ikke. Nej, det ved jeg ikke. Det er sådan noget, du skal lave. Jeg er ondsbål, mand, for helvede. Der fik jeg den så lige igen. Ja, hun er fucking syg i hovedet. Og til alle jer derude, skal I bare lige vide, at jeg har fødselsdag 12. april, og I må gerne lige komme med en kage. Selv mig og en, der hedder Thomas. Vi bare skulle en kage til vores lærer. Det var sgu rimelig tough. Tough guy. For helvede. Fucking nice grin, jeg fik der. Rhino Flyboom. Åh nej, nu kommer der monstre. Det er derfor, jeg er på seng. Er du allerede gået i seng? Hun går i seng. Jeg må blive op hele natten. We are the fucking tough guys. Ups. Ja, giv mig. Kom så. Det er godt. Bare gif. Nå, prøv at se. Nej, den er i sengen. Nå, prøv at se. Og så bong. Ej, så sover jeg sgu lige. Men ja, du har vist jer selv for den her gang. Så ja, vi vinder stærkt tilbage. Alfa Scandinavia Gamer sammen. Og bye bye. Bye.
Vi ses.